I over 20 år har vi været undervejs. Hundredvis af spillere har kæmpet sig gennem hundredvis af kampe foran 100.000 af trofaste fans, for at vi kunne nå hertil, hvor vi står i dag. 10 mesterskaber i hus, 2 stjerner på trøjen, en magtfaktor i dansk fodbold. Vejen har været fyldt med store øjeblikke, men nu er tiden inde til at vælge. Hvilket et var det største? Carlsberg vil gerne være med til at fejre det 10. mesterskab. Vi vil derfor rejse et monument, som fejrer det største øjeblik fra FCK og ikke mindst fra FCK's fans. Det er rigtig vigtigt for os at markere de største øjeblikke. De største øjeblikke definerer vores klub og definerer også den historie, vi skal bære med os. På FCK's Facebook-side har vi lavet en app, hvor vi har samlet 10 store øjeblikke, et fra hvert mesterskabssæson. Her kan I se videoer af øjeblikkene, kommentere, like og dele dem med vennerne. Og så er det her, der skal nomineres og stemmes. Så brug appen på FCK's Facebook-side og hjælp os med at finde det største øjeblik. Når I har valgt det største øjeblik, rejser Carlsberg et monument i dens ære. Et monument, der vil stå som minde om den lange og fantastiske vej, vi har kæmpet os frem. Sponsor, klub og fans sammen mod stjernerne.